Hvad er engle uden sang? Spindelvævs flagrende skygger. Hvide natsværmer under loftets stuk. Stilhedens fodtrin gennem stuen. Når engle uden sang er frysende hørter på en natmørk eng, hvor løver lusker rundt i krattet, og ingen sover. Advent uden at vente, uden længsel. Julenat med Marias magre og tomme arme og æsles hæselatter. Engle uden sang er 2 meter fra hinanden, uden en lyd på læben. Spritglænsende håndtag, ingen griber efter. Fremtidens lys for enden af en lukket tunnel. Det er engle uden sang. Derfor må vi synge. Vi må synge 2 meter fra hinanden og tættere på end nogensinde. Med rene hænder, der rører englevingernes sus. Med lysende stemmer, latter og glæde i himmeltoner. Denne jul må vi synge skabelse i spindelvævsskygger, hvide natsværmer og stilhedens stuer. I år må vi synge, så vi kan høre englenes stemmer kalde som den allerførste jul. Glædelig 4. søndag i advent.